Der ligger en social sag på hvert andet barn i Tasiilaq-området. Arbejdsløsheden er tårnhøj i hele Østgrønland, men til gengæld er der masser af potentiale i fiskeri og turisme. Velkommen til Hulabba om Østgrønland. Et samfunds fremtid afhænger i høj grad af børnenes opvækst og muligheder. I Østgrønland er 14% af alle børn under 18 år anbragt uden for hjemmet. En stor del i plejefamilier. Og velkommen til dig, Aviaja Edelynge, børnetalsmand. Hvad tænker du, når du hører 14% anbragt uden for hjemmet? Jeg har jo lige været på rejse i Østgrønland, hvor jeg har snakket med børn og voksne og medarbejdere på skolen. Og der har det været meget, meget mærkbart, at tallet fylder meget derovre. Men når du smører bare på den måde, tænker jeg umiddelbart ikke på et tal. Jeg tænker umiddelbart på de børn og voksne, som jeg har mødt, der har oplevet en stor sorg, og som har brug for enormt meget hjælp, specielt inden for plejebørnene. Og ud fra den rejse, så har vi ganske enkelt vurderet, at der bliver ikke levet op til FN's børnekonvention artikel 20 omkring særlig krav på beskyttelse over for børn, som er uden for hjemmet. Og det her, det er jo, som du siger, ganske rigtig meget andet end tal. Og så vil jeg lige byde velkommen til dig, Bibi Michaelsen. Du er tidligere plejebarn, opvokset i Tasiilaq i plejefamilier. Kan du fortælle os, hvordan har det været? Det har været hårdt, fordi jeg har opvokset i en meget kærlig familie. Men på samme tid har jeg altid haft den der negative tanker om mig selv og alle der omkring. Og hvordan har det påvirket dit videre liv fremad? Jeg forstår ikke helt. Hvad har det betydet for dig at have den sorg over at være plejebarn? Jeg følte mig alene, og jeg kunne ikke finde nogen, som jeg kan virkelig tale med. Aviaja, tak til dig. Aviaja, hvordan lyder den her historie? Er det noget, du... Altså generelt så oplevede vi meget den her med, at vi møder børn, som mangler nogen at læne sig op af. En manglende omsorg og en manglende hjælp i forhold til det at have nogen at tale med. Og det er her, at jeg tænker, at det er ikke nok, at vi bare placerer børnene, og vi finder nogle gode plejeforældre til dem, og så er den sag slut. De her børn kommer med en enorm bagage, og ofte har traumatiske oplevelser bag sig. De har enormt meget brug for psykisk hjælp. Og du har jo netop besøgt Tasiilaq-området. Hvad er det, du bygger de her bekymringer for, at du siger, at de har brug for psykisk hjælp? Altså, vi har talt med børn, og vi har snakket med borgere, og vi har også snakket med skolen, som også oplever, altså mange af de her børn, som jo på mange områder også udreagerer på skolen i forhold til, at den mangler hjælp. Kurt Petersen, velkommen til dig. Du er leder af socialkontoret i Tasiilaq. Kan du prøve lige at træde skridt tilbage, så lige forklare os, hvorfor er det nødvendigt at anbringe så mange af børnene uden for deres hjem i Tasiilaq-området? Det er jo fordi, vi har mange sociale problemer haft igennem rigtig mange år. Der er store problemer med alkohol. Jeg vil sige, 95% af anbringelserne de skyldes alkoholproblemer hos forældrene. Det er det kort handler om. Når du så hører, at Aviaja konkluderer, at de har behov for mere hjælp, hvad siger du til det? Jamen det kan jeg sagtens. Jeg kan sagtens forstå, hvad Aviaja siger. Og det er jo ingen tvivl om, at det vil jo selvfølgelig også gerne give dem. Men vi skal jo også tænke på, at de plejeforældre, vi har, de fleste af dem har ikke nogen socialfaglig uddannelse. Og lige pt. Har vi ikke nogen psykolog ansat i Tasiilaq, selvom vi har 2 normerede stillinger. Men det er svært at rekruttere og fastholde psykologer til Østkysten. Aviaja, man gør, hvad man kan. Det er simpelthen. Vi ved, at situationen er
utrolig svær, både i forhold til kommunen. Vi ved, at medarbejderne gør alt, hvad de kan, og vi ved, at i skolen de gør alt, hvad de kan. Vi ved også, at der er mange rigtig gode plejeforældre, som også giver rigtig, rigtig meget. Men jeg som børnetalsmand er jo nødt til hele tiden at se det i forhold til børnekonventionen og børns rettigheder. Og her synes jeg, at vi må erkende, at vi lever ikke op til FN's børnekonvention i forhold til de her børn. Vi har tilsluttet os den her børnekonvention. I sidder med 520 sager til 3 medarbejdere. Hvordan hænger det sammen? Jamen, det hænger jo heller ikke sammen i det lange løb. Det gør det ikke, og derfor prøver vi også nu på at lave noget andet. Vi har haft møde med ASI i forrige uge, hvor vi også har fremlagt en plan for socialforvaltningen, SILAG, for at få lavet en omstrukturering, og for at måske at få ansat 2 til 3 flere for at få ryddet op i de sager. Så det arbejder vi benhårdt på. Og som AVI'er siger, vores medarbejdere, de ligger simpelthen flade, og de har arbejdet langt mere end det, der egentlig står i deres ansættelseskontrakt. Så vi gør simpelthen, hvad vi kan, men det er så kompleks problemstillinger, vi står med, at det tager meget, meget, meget lang tid for at få ryddet op. Men 2 til 3 medarbejdere og flere, så er det et hovedregning, siger jo, så har vi stadigvæk på omkring 100 børnesager per medarbejder. Ja. Kan de så forvalte, hvis du får de medarbejdere, vil du så vurdere, at de kan forvalte sagerne efter retningslinjerne? Altså hvis vi får flere, så har vi sådan regnet ud, så kommer vi ned på cirka 48 per sagsbehandler. Og det er stadigvæk for mig, men jeg tror på, hvis vi laver lidt om på strukturen og laver nogle teams, der er målrettet de forskellige afdelinger og de forskellige problemstillinger, så tror jeg på, at hver enkelt sagsbehandler får et større overskud til at tage sig af de specifikke problemstillinger, de arbejder med. Så ja, det tror jeg på. Hvad siger du, AVI'er? Altså, det jeg gerne vil understrege i forhold til hele børnenes situation, altså jeg anerkender det arbejde, der bliver gjort, også i forhold til kommunen og de forbedringer, der skal ske. Men det her er jo meget inden for kommunens rammer. Vi er jo stadigvæk nødt til at tænke på barnet hele vejen rundt. Barnet har også brug for hjælp i skolen. Plejeforældrene har også brug for ressourcer osv. osv. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt her, at vi ikke låser os fuldstændig fast på socialkontoret, selvom at det er de her tal, der er meget, meget, meget kritiske. De skal selvfølgelig gå i orden med den her side, men jeg håber virkelig også, at man går hele vejen rundt. Og dertil så ved vi også efter vores rejse, at det her tal, som bliver nævnt på lidt over 500, at der er stor formodning om, at der er også mørketal, og det siger tilsynsrapporten jo egentlig også. Og det er også det samme, vi oplevede derovre, at for eksempel nævnte man fra skolens side, at man havde en form for afmagt. At man simpelthen nogle gange bare lå være med at lave underretninger, fordi man ved, det ikke sker. Vi vender lige tilbage til underretningerne. Lad os så lige komme over til dig, Asi Kenvisnau, borgmester i Kommunalfik Sermersooq. Hvad tænker du, når du hører det her forslag frem og tilbage? Er du klar til at ansætte flere medarbejdere i SILAG for at løse det her problem? Altså jeg vil lige sige, at dialogen er jo i gang. Den starter ikke her i aften, så der er kommet rigtig mange gode forslag fra de rigtig gode medarbejdere, der sidder og tager et rigtig stort slæb. Hatten af for dem. De er virkelig kompetente og meget, meget dedikerede for det, de gør. Og vi er parate på det politiske niveau, ud fra de seneste oplysninger, der er kommet hen over de seneste par måneder, at sige, okay, så er det en ny situation, så arbejder vi videre derfra. Og vi har jo nogle langsigtede målsætninger, nogle helt meget her og nu målsætninger og nogle mellemlangsigtede. Og når jeg hører på tidligere plejeanbragt, så berører det mig også rigtig dybt, og det er jo lige præcis derfor. Kommunalbestyrelsen i min kommune har jo besluttet sidste år, vi laver et paradigmeskifte, vi vil have den samlede familie under et og tilbyde hjælp. Og det starter vi også på i SILAG, ligesom vi har i Nuuk. Der 9 lejligheder bliver færdige hen over 2009, og det er jo et tæt samarbejde med Departementet for Familier og Landsstyremedlem for Familier, så der er gode ting i gang. Og så vil jeg sige afslutningsvis, det som selvfølgelig er ganske tankevækkende for mig på kommunalbestyrelsens vegne, det her, det sker jo på trods af, at vi fra dag 1, da vi blev store kommune, har ansat markant flere inden for det sociale område.
Vi har også bevilget markant flere penge, men det har så ikke været nok. Og derfor er den der rigtig spændende diskussion, vi skal have, og vi har, det er, hvordan gør vi det så? Og organisere os på en måde, og få de forskellige faggrupper ind i folden, så det kan flytte, og vi bliver bedre til at sikre børnenes rettigheder. Det ligger øverst på vores dagsorden. Men dialog er godt. 520 sager på 3 medarbejdere, det er jo et regnestykke. Flere medarbejdere, sker det? Ja, så skal jeg lige sige, at dialogen sker jo med henblik på at sige, hvad gør vi så for at forbedre vores medarbejderes arbejdsvilkår, så børnene vi kan sikre deres rettigheder. Så det er jo med det sigte for øje, og vi er i fuld gang. Og jeg er ret fortrøstningsfuld, fordi når vi er også Lynge siger, hun håber, at det ikke er kun med fokus på det sociale område, så vil jeg give en fuldstændig ret. Vi arbejder med en meget, meget bred vifte af indsats, og en del af dem er her og nu, som også aflaster vores socialforvaltning. Vi ser på idræt og åbningstiderne i hallen. Vi er i gang med et ungdomskulturhus, og Amangevat har fået en lidt anden funktion osv. Så jeg synes, der er grøde rigtig meget. Så ja, og så vil jeg sige, det borgermøde, vi havde, eller borgerdialogmøde, vi havde forrige tirsdag, hvor over 100 mennesker var samlet, den vilje til forandring, man kunne mærke i hele rummet, det synes jeg var meget, meget bevægende. Og folk sagde til hinanden, nu tager vi ansvar. Vi gør det som et fælles lokalsamfund. Nu må vi hanke op i hinanden. Så jeg synes bare, der er så mange tegn i sol og måne på, at det er nu. Jeg tager den lige over til dig, Martha Lund Olsen, naalakkersuisoq for sociale anliggender. Du fik lavet den første rapport i april måned, som viste jo de her 520 sager til 3 medarbejdere. Og nu hører vi så borgmesteren forklare, at der er dialog i gang osv. Hvad siger du til det? Jamen det er jo rigtigt, at efter tilsynsbesøg, så har vi været så er vi i dialog om at få rettet op på mange af de her ting. Blandt andet så får vi også lavet det her familiehjemcenter, eller behandlingscenter, som vi sammen arbejder på og renovere nogle ting, så der kan være plads til 9 familier. Og derudover så har vi også talt om, at vores centrale rådgivningsenhed, når de er færdige i kommunen Guelter i november, regner vi med, så vil de også være i stand til at tilbyde deres hjælp til socialforvaltningen af Tasiilaq. Godt. Nu vil jeg lige vende tilbage til dig, Aviaja, fordi noget af det, som I skriver i jeres rapporter, som tilsynet også skrev i april måned, det er, at der ikke bliver fulgt op på de underretninger, der kommer ind fra skolen for eksempel. Og det er jo underretninger, som når man læser dem, bliver man meget rystet. Kan du prøve at forklare, hvad det handler om? Altså det, som vi oplever, det er, og som vi regner med, og også faktisk bekræfter tilsynsrapporten her i, det er, at det vi regner med, der er nogle mørketal. Altså vi har de her tal, der er officielle, og der bliver talt om. Men når vi så møder folk, som har underretningspligt, og som fortæller, at de faktisk har afmagt i forhold til det, og også giver os beskrivelser i forhold til børn, som der ellers er blevet underrettet om, hvor der ikke er sket noget i løbet af det sidste år osv., altså, så får man på en eller anden måde, altså der, hvor vi som voksne skal gå ind og beskytte de her børn. Og når vi begynder at få en holdning om, at det kan måske også være lige meget, så må vi tage det meget, meget alvorligt. Kurt Petersen, du er ude i marken, du har fingrene ned i det, du får de her underretninger. Der står i tilsynsrapporten, at der er en praksis for, at man ikke følger op på dem. Hvad er det, der sker derude? Jamen altså, vi følger op på alle de underretninger, vi får både fra skolen og også for andre i byen. Men det er jo sådan, at vi har jo også en tavshedspligt forbundet med de underretninger. Vi melder tilbage til skolen, at vi arbejder på den sag, vi har fået en underretning om, og vi har ingen forpligtelse til at fortælle skolen, hvad det er, vi foretager os, fordi det hører ind under tavshedspligten. Så jeg genkender ikke hele billedet, det må jeg nok sige. Så du er uenig med tilsynet, eller hvad? I den her det må jeg sige, det er lige nøjagtigt i den sag, ja. Okay, hvad skal vi tro her? Jeg skal ikke gå ind og
sige, hvad der er rigtigt eller forkert overfor jer, men det jeg ved her, det er for eksempel, at der er en masse børn, der er gået igen og igen og igen, og det kan vi også se på listerne. Så det med, at den tavshedspligt, jeg tror også, at som tilsynet også selv siger, og de siger jo også sig selv, når der er så få medarbejdere til så mange børn, det siger sig selv, at der er et hul i forhold til den hjælp, som de børn har brug for. Kan du genkende, at de har svært ved at løfte opgaven, Kurt? Altså, jeg kan da genkende, at vi har svært ved at løfte opgaven generelt. Det siger 520 sager jo alt om. Men der er jo altså også nogle ting, der lykkes for os. Og jeg mener blandt andet, at vi får fulgt op på alle de der underretninger, der kommer. Det gør vi, det er helt 100% sikkert. Men hvad er det så ellers, der lykkes? Jamen, altså jeg synes da også, som vi er herinde på plejeforældre, jeg synes det lykkes rigtig godt med at få snakket med de plejeforældre, vi har, og få snakket med de børn, der er i plejeforældrene, hos plejeforældrene. Og så har vi alkoholbehandling. Vi har haft opfyldning på senskader efter seksuel misbrug som børn hos dem, der er voksne nu. Vi har mange ting i gang på arbejdsmarkedsområdet, så jeg synes, der er rigtig mange ting, der lykkes. Fordi vi skal jo ikke kun se isoleret på de der store antal børnesager. Det er jo samfundet som helhed, vi skal se på. Og det er jo noget, det næste halvdel kommer til at dreje sig om. Det er jo nemlig arbejdspladser til Tasiilaq, som også er en del af det, vi står og snakker om nu. Jeg sige, hvad er Hongkong? Jamen, jeg havde et konkret eksempel. Nu har jeg lige holdt møde med Kurt og alle hans folk. Helt konkret har I jo knækket den der kurve i forhold til akutanbringelser meget, meget markant. Og jeg synes, jeres overvågenhed og jeres intern diskussion, hvordan kan vi gøre tingene anderledes, er der nogen i lokalsamfundet, vi kan samarbejde med på nye måder. Så der tænkes jo rigtig mange nye tanker, som vi støtter op om rigtig meget. Så jeg synes, det er vigtigt også at holde fast i de der små ting, som lykkes. Og jeg vil også gerne sige, at Familiedepartementets tilsynsrapport, jeg synes, det er en stor cadeau til vores medarbejdere. Der er 5 målepunkter, og på de 2 af dem, så når de helt højt score. Det vil sige, at de kender deres lovgivning, står der, og de kender praksis, og de ved, hvornår habilitetsspørgsmålet skal tages op og vurderes. Men der står også i rapporten, at der er en praksis for, at underretninger ikke bliver hørt i afdelingen. Ja, men jeg vil heller ikke, som jeg siger, heller ikke stå her og være til dommer. Jeg vil bare sige, at vi tog den rapport enormt seriøst. Vi tog den på os. Jeg gik ud og tog det politiske ansvar, og derfra har vi handlet også i kommunalbestyrelsen, og vi skal nok få skabt nogle rammer, og vi skal få skabt et samarbejde, og vi skal have inddraget et helt lokalt samfund. Så begynder det at rykke, og det er nu. Jeg vil sige det igen, man kan mærke, at det er nu, tiden er moden. Laura Denaik, du kommer fra Tasiilaq-området. Hvad tænker du, når du hører den diskussion her? Jamen, jeg bliver nødt til at sige, at jeg ikke bliver overrasket over, at de nu sker det her. Men alligevel er jeg meget glad for, at det egentlig kommer der noget, som vi kan håbe på, at der skal ske noget. Fordi at selv når man bor i Tasiilaq, og også når man ser også på bygderne, man kunne se, at der er mange børn, der ikke trives. Det er også nok fordi, at det mangler så meget social, når man henvender sig til kommunen, så er der altid noget ubalance, kan man sige på den måde, fordi at der var altid et eller andet, som rammer, hvad skal man sige, at folk har brug for den der henvendelse, når man skal have noget sagsbehandling, men nu drøfter vi så meget alt det her, så har jeg en god fornemmelse, at der skal ske noget, og det håber jeg virkelig på, at det skal ske. Men tror du på det? Jeg er meget optimistisk. Altså, jeg tror på, at der skal ske noget. Vi kan jo ikke bare stå her og snakke om disse ting uden grund. Så håber jeg virkelig på, at der skal ske noget. Godt. Lad os lige forbunde det. Kurt Pedersen, du har været i Tasiilaq i de sidste 26 år. Hvordan har udviklingen været i den tid? Altså, der er jo ingen tvivl om, at der er lige så mange børnesager som nu, som der var tidligere. Men jeg vil også sige, altså, jeg tror, at vi har jo fået ansat flere igennem årens løb, og vi har fået ansat flere, der er blevet der i længere tid.
Og jeg tror også, i og med, at vi ligesom er blevet dygtigere hen ad vejen, så tror jeg også, der er kommet flere sager frem i lyset, så jeg tror, det har en sammenhæng med det. Marcel Lund Olsen, kan borgerne have tillid til, at du som naalakkersuisoq for det her område kan lykkes med at løfte området også? Ja. Jeg vil sige, efter vi fik den her tilsynsenhed i januar måned, der har de jo været på tilsyn i forskellige byer. Og de viser jo også de andre steder, også i Tasiilaq, at socialforvaltningerne halter. Og derfor er vi i gang med en særlig indsats, også i forhold til, at vi har etableret den her centrale rådgivningsenhed, som PT er i Kommunen Kujalleq, og hjælpe dem med den sagsbunke, de også har dernede. Og så har vi talt med Kommunen Rafsammersuq, at vi går i gang, når de er færdige. Aftalen med Kommunen Kujalleq er vi indtil november måned, og derefter så vil vi være i stand til at hjælpe til i Tasiilaq. Men i den her tilsyn, så er der jo også kategoriseret sagsmængderne, og altså Kommunen Rafsammersuq som så har fået at vide, at der er nogle sager, som de skal afklare og handle på. Ellers hvad? Inden for en kort tid. Og sådan er de kategoriseret, og det går jeg sandelig også ud fra, at de arbejder på, og det er dem, de prioriterer. Og selvfølgelig er de sådan noget, vi også vil følge op på senere tidspunkt. Men det her, ja. Og derudover, altså, jeg synes, vi er begyndt, og vi har blandt andet, så har vi aftalt, at vi arbejder på, at der skal uddannes nogle flere mennesker, der arbejder inden for socialområdet. Vi påbegynder en ny rådgivningsassistentuddannelse med plads i 20 primært, som vi tilbyder Tasiilaq og Kommunen Kujalleq. De vil få første prioritet til at kunne få de rådgivningsassistenter ind til den uddannelse. Med henblik på, at når de er færdige, så kan de læse videre til den decentrale socialrådgiveruddannelse. Og hvis vi kan få det, altså, så vil de jo på sigt give meget gode forhåbninger. Og derudover, så synes jeg også, at vi er godt i gang med at samarbejde omkring at øge familiebehandlingen. Vi laver nogle lejligheder, som vil således at anbringelser uden for hjemmet kan mindskes. Så der er nogle gode ting i gang, men der er den her sagsbunke, som vi skal have igennem. Jeg siger sidste ord i den her runde. Okay. 2 rapporter, uafhængige af hinanden, viser, at det er kæmpe problemer. Det er brandslukning, vi er ude i på det sociale område. Den sociale afdeling arbejder røven ud af bukserne, de ligger ned. Hvornår ansætter I nogle flere? Skal I vente på, at selvstyret kommer med folk? Hvorfor ansætter I ikke nogle flere socialarbejdere derude? Der er flere ting i gang på det område. Der er helt konkret en aftale med et vikarbureau, hvor der kommer en socialrådgiver om nogle ganske få dage. Vedkommende sidder og sætter sig ind i den grønlandske lovgivning lige nu. Vedkommende skal op og hjælpe til med bunkerne og gennemgå dem. Så er der de ledige stillinger, som der arbejdes meget intenst på at få besat. Og så sidder der faktisk også nogen i HR-afdelingen og kigger på, hvordan kan vi fortolke de der løn- og ansættelsesvilkår på en måde, som giver nogle forskellige goder, så vi bedre kan rekruttere folk til de bosteder, hvor der ikke bor så mange mennesker. Så der er ting i gang. Tak. Der har været et andet forslag fra Sten Lynge fra Atasut, og jeg vil godt lige starte herovre ved dig, Kurt, fordi da vi talte sammen før det her program, der forklarede du mig netop, at der havde været en status quo i mange år, men på et tidspunkt skete der en forbedring, netop da man forbød den stærke spiritus. Og det er jo blevet foreslået her tidligere, indføre et alkoholforbud i Østgrønland. Hvordan ser du på det som fagperson? Hvordan vurderer du det forslag? Som fagperson, så kan jeg jo godt forstå forslaget, og jeg kan jo også godt tage det til mig, at det er jo tillokkende, at man lukker i en periode, så at vi kunne få ryddet op i de 520 sager. Men jeg tror bare ikke på alligevel, at det er det, der skal til, fordi det er jo formynderi at lukke for alkoholen. Jeg tror ikke på det, og jeg er jo også selv privatperson i Tasiilaq og en del af samfundet. Så jeg ville da også være ked af, at hvis jeg skulle fratages de muligheder, det synes jeg bestemt ikke om.
Avia Edelynge, hvad siger du til det forslag? Altså, jeg taler børnenes sag, og selvfølgelig, altså, det jeg kan sige, det er, at vi mødte rigtig mange børn, der kom med meget stærke udsagn om, at de er rigtig kede af, at de voksne drikker. Det er, hvad jeg kan forholde mig til. Sige, du er borgmester. Du kunne indføre det her forbud. Nej, det kan jeg ikke. Det er et naalakkersuisut-anliggende, men jeg kunne jo ønske det at komme med en anbefaling. Jeg vil gerne sige, at på det møde, jeg bliver ved med at henvise til i forsamlingshuset forrige tirsdag, hvor der var over 110 mennesker, der var der mange spontane ytringer lige på det. Og det, de sagde, det var 2 ting. Vi har været forsøgsdyr og kaniner i 70'erne. Det har vi været i 90'erne. Det kan ikke nytte noget, at det står på igen. Og det er jeg meget enig i. Det er en helt andre indsatser. Vi skal også forbedre levevilkårene. Leveomkostningerne skal ned. Misbrugsbehandlingen er i gang. Flere fritidstilbud har vi gang i. Så det må være den der samlede løft af det gode liv, som det er den vej, vi skal ud af. Så vil jeg lige sige afslutningsvis, det vi også fik at vide rigtig mange gange for nylig, da jeg var der, de bliver ved med at sige til mig, husk, det er ikke kun alkohol, der er ludomani, der spilles med penge, og det er forbudt, og der spilles, og der spilles, og der spilles. Så der har vi altså en problemstilling, som vi også må tale med politiet med, for det er jo også ulovligt. Men der er jo rigtig mange problemer, der har indflydelse her, men vi hørte også Kurt Petersen i starten af debatten fortælle, at 95% af børn anbringes, fordi at folk drikker. Laura Dønner-Jik, hvad siger du til det her forslag? Det er en ting, vi kan tage fat i og prøve at arbejde med det her ene problem. Der er rigtig mange, men... Jamen, jeg synes, at det ikke er en god løsning for at løse den her problem, fordi som Aziz sagde, det blev brugt som en forsøgskaniner i 70'erne, altså i 90'erne. Det er egentlig ikke godt. Vi bliver nødt til at finde en anden løsning, fordi at, hvis de nu lukker alkohol i Østkysten, så kan vi også risikere, at der kommer flere farlige andre mailer, som det kan finde på. Det kan jeg ikke acceptere. Men i øjeblikket er der en social sag på hvert andet barn. Hvor højt skal tallet være? Børnene siger, forældrene drikker, det er et kæmpe problem. Hvor højt skal det tal være? Jamen, vi kan ikke bare lukke den ene øjne. Det kan ikke lade sig gøre, fordi at hvis vi skal kigge på selve problemet med børn, der ikke trives, så skal vi også tænke på andre vinkler. Fordi at hvis vi fokuserer på alkoholproblemet i Østkysten, så tænker jeg, at vi skal finde den kerne, som vi skal bearbejde. Jeg tror, det er noget med børn, som opvokser med uden trivsel. Det var derfor, jeg synes, at de kan hjælpe med at bare lukke det der alkohol i Østkysten. Martha Lund Olsen, hvad siger du? Hvordan ser du på forslaget om et alkoholforbud i forhold til at få ryddet op i de her sager og give det en pause derude? Altså, jeg bliver nødt til at lytte til, hvad befolkningen siger derovre. Og jeg synes, det er, at vi skal intensificere alkoholbehandlingen. Derudover så tænker jeg, at vi bliver nødt til også at overveje, om vi ikke skal have senfølgerprojektet i gang igen, når vi har fået flere i alkoholbehandling. Fordi der har i forhold til andre byer, så har der ikke været så mange, der har deltaget i senfølgerbehandlingen, set i forhold til, hvad vi kan forvente, der er behov for i Tasiilaq. For eksempel, altså, det er et godt eksempel på, synes jeg, der kan være med til at løfte folk op. Det er mere alkoholbehandling og nogle andre tiltag for at behandle de traumer, de har været udsat for. Og det tror jeg er vigtigt, samtidig med, at vi øger beskæftigelsesmulighederne og fritidsaktiviteter. Altså, vi bliver nødt til at tage det hele op for at få et bedre liv. Tak skal du have. Vi slutter lige den her runde omkring de sociale problemer og plejebørnene her. Sidste ord for dig, Avia Edelynge. Hvad håber du på, der sker nu? Det jeg håber her, det er også i forhold til de her ting, der bliver sagt nu og under hele debatten her, det er, at vi holder op med at krasse overfladen. Hvad er det, der er grundene til den alkohol, der gør, at så mange børn bliver omsorgssvigtet, som de gør?
Og fokus skal heller ikke kun være på socialkontoret, der lægger vandret. Selvfølgelig skal socialkontoret være i orden. Men de her børn, som også er en del af jeres tal, de skal også have den psykiske hjælp, de har ret til. Hør Bibi, hun har aldrig fået det, og hvordan ender det? De her børn, og også til Martha, der vil jeg også gerne sige, når du nævner senfølger til, i forhold til muligheden for senfølger i Østgrønland. Jeg håber også, at børnene kommer med. Tak skal du have. Så vil jeg godt sige tak til dig, Aviaja Lynge, Bibi Michaelsen og Martha Lund Olsen, Kurt Petersen. Tak skal I have. Arbejdsløsheden er altså ifølge fagfolkene en af de væsentlige årsager til de sociale problemer i Østgrønland. Sidste år var arbejdsløsheden mere end 18%. Turisme og fiskeri er 2 erhvervsområder, der umiddelbart har potentiale til at skabe private arbejdspladser og beskæftigelse i Østgrønland. Og så kan jeg byde velkommen til dig, Vitus Rujakitok, delegatsøsok for Erhverv og Arbejdsmarked, og til dig, Anders Stenbakken, direktør i Visit Greenland. Og du har tidligere været bosat i Tasiilaq. Ja. Og jeg kunne godt tænke mig at starte hos dig. Nu har vi hørt om de her massive sociale problemer, der er i området. Kan man bygge turisterhvervet på det grundlag? Man kan ikke bygge turisme på massive sociale problemer, men turismen er en vej ud af det her, ligesom andre erhverv, ligesom job og uddannelse er en vej ud af det. Så kan man bygge turisme i Østgrønland? Ja, det har man kunnet siden 70'erne. Men hvordan er udviklingen? Går det fremad? Det har gået fremad i mange år. Det har stagneret her i sommer i forbindelse med, at Air Iceland har indført at flyve med Q400, som er den nye flytype. Den flyver man med 5 gange om ugen i stedet for 6 gange om ugen i højsæsonen. Der har Visit Greenland talt med direktøren fra Air Iceland i dag og forelagt den problemstilling, det er, at man ikke har kunne tilbyde sig fleksibel en beflyvning af Østgrønland. Og det har de tænkt sig at sætte fly mere ind i næste år allerede. Det er den ene ting, og så er der prisudviklingen, som jo er blevet rimelig høj med Air Iceland. Så der er de her barrierer, kan man sige. Men produktmæssigt, oplevelsesmæssigt, så i min optik, ikke underligt nok måske, men så er Østgrønland en af de helt store destinationer. Du kender det her område. Når du så kigger på det, Air Iceland, det er noget, som politikerne har svært ved at gøre måske ret meget med. Hvad kan de ellers gøre for at styrke turistet? Jeg vil sige, grundlæggende lave bedre ramme- og vækstvilkår. Der har vi jo allerede set tiltag fra Inatsisartut omkring koncessionslovgivninger. Det er sådan på det niveau, men det handler jo også om på kommunalt niveau om at give nogle bedre rammevilkår. Tidevandstrapper, som skal sættes op for at gøre tilgangen lettere for turister eksempelvis. Så det er på store og små parametre. Ingen af de her ting er store, uoverstigelige tiltag, der skal til for at lette. Det er en masse små sten på vejen, som man skal have fokus på at fjerne. Vitus Rujakitok, har I fokus på at fjerne de her små sten på vejen? Altså det gælder jo først og fremmest at få udmøntet de mange potentialer, som Østgrønland besidder landskabsmæssigt med hensyn til de levende ressourcer og de ikke levende ressourcer, og ikke mindst den menneskelige kapacitet, der er på de 7 bosteder, der er i hele Østgrønland. Så jeg vil våge påstå, at vi har en kæmpe potentiale i modsætning til Vestkysten, hvor Østgrønland er et kæmpe område, som ikke udnyttes fuldt ud. Så der ligger aspekter i forhold til udnyttelse af de levende ressourcer, som vi ikke har det fulde overblik over. Der er turisme, der er råstofområdet, som vi skal have udnyttet i Østgrønland til gavn for beskæftigelsen, til gavn for at få aktiveret de mange unge mennesker, der lever i Tasiilaq-distriktet. Lad os lige høre fra dig, Laura Dagner også. Hvad ser du af forhindringer for, at turismen blomstrer i Østgrønland?
Jamen, selvfølgelig er det altid udfordring. Men jeg tror virkelig på, at det kan ske, fordi at, jeg ved, og som jeg kommer fra Tasiilaq, ved jeg godt, at der er altid unge, som interesserer inden for turisme, som vil gerne udvikle sig. Og så håber jeg virkelig på også, jeg tror virkelig på, at når man ser på mulighederne i Tasiilaq, altså i bygderne, der er forskellige aktiviteter. Når man ser på årets sæson, så synes jeg, at der kan udvikles også i Tasiilaq, også i bygderne. Asie Kemsen-Harp. Det er de små sten, der skal fjernes, der skal se ordentligt ud, og der skal først og fremmest ryddes op, men for eksempel havnen i Tasiilaq har vi hørt i forbindelse med researchen til det her program, når der er lavvande, så er det kun en fjerdedel af havnen, hvor der er vand i, og sådan nogle ting. Har I nok fokus på de her små sten for at bakke op om turismen derude? Jeg vil gerne lige starte et andet sted, fordi når Anders Stenbakken siger, at turismen er stagneret, så tror jeg, at du måler på dem, der er kommet fra Island her. Jeg har været i Tasiilaq mange gange siden midten af 2008. Det, jeg har set til min store glæde, det er, at turistaktørerne, antallet af dem stiger lige så stille og roligt. Så der er jo resultater af den kompetenceudvikling og rådgivning, der har været også i Anders Stenbakkens tid. Og det ser vi fortsætter. Så det har vi fokus på i min kommune, fordi vi har også sat en bevilling til side, så turistaktørerne kan søge midler til produktudvikling, til promovering og til kompetenceudvikling. Så helt overordnet, der er jeg bare rigtig positiv, og jeg tror på, at vi er på rette vej. Og det er en meget sådan bæredygtighedstænkning. Det er jo også, som Rujaukitsoq siger, bosteder med relativt få indbyggere, så de skal jo heller ikke sådan overfuses med hundredvis af turister. Så jeg synes, der er ved at være en rigtig fin model der. I forhold til den rigtig store havn, det er jo et finanslovsanliggende, men det vi kunne tage os af, det er jo den der elv, hvor der kommer en masse sand, og jeg har snakket med vores anlægschef, som har en god idé til, hvordan det kan lykkes. Så nu prøver vi at se på det, men det bliver så først til næste år. Og ellers så synes jeg, et bedre samarbejde, Destination East Greenland, som er, vi har en servicekontrakt med Visit Greenland, med lokale folk derovre. Så ja, der er rigtig mange potentialer. Og så vil jeg sige, når jeg tænker turismeudvikling, så tænker jeg altid som en sidegevinst, så skal vi styrke sådan det kulturelle arbejde, så vi har rigtig mange ting at tilbyde, når turisterne kommer. Og derfor har vi også sat penge af til, at kunsthåndværkerværkstedet flytter ned i nogle rigtig gode lokaler, fordi det er jo også med til, at så kan de få en souvenir hjem. Så jeg ser mange muligheder der. Når vi hører, at arbejdsløsheden sidste år var på over 18%, store sociale problemer, har turismen virkelig de potentialer i sig, at det kan løfte folk ud af det her? Det kan ikke løfte alle ud, naturligvis, men det kan løfte mange ud. Hvis vi ser på et selskab som Arctic Wonderland, som jo, man kan godt tillade sig at sige, startede turismen tilbage i begyndelsen af 70'erne, og de har 45 ansatte. Næsten alle sammen er lokale. Turisme er servicetungt, det vil sige, så snart der kommer flere gæster, så er der behov for flere hænder. Og jeg synes, der er behov for ligesom at se, at der er flere hylder, hvor vi skal understøtte. Og kommunen gør sit, vi prøver at gøre vores, aktørerne prøver at gøre sit. Der er forskel på at understøtte små operatører med de behov, de har, og så gå ind og lave nogle bedre rammer for, at de virksomheder, som har været der over i længere tid, kan vækste endnu mere og tage flere lokale ind. Så man skal se det, jeg synes, man skal se turismen som et meget bredt spekter, fordi det er forskellige kunder, der kommer efter forskellige oplevelser, og de aktører, der er derovre, er derfor også meget forskellige. Nogle er, nu er det ikke så mange, men nogle er små, og nogle er relativt store. Tak skal du have. Ud for Grønlands østkyst fanges tusindvis af fisk, men fiskene kommer kun i meget begrænset omfang landsdelen til gode i form af arbejdspladser. En del af løsningen kan være at få et indhandlingssted. Indhandlingsfabrikken i Qumut har været lukket de sidste 2 år. En løsning kunne være at sende et indhandlingsskib.
Og så kan jeg byde velkommen til dig, Axel Blytmann. Så skal jeg lige høre, om jeg har forbindelse til Bent Abelsen via Skype, medlem af... Nej. Godt. Vi starter med dig, Axel Kortsen Blytmann. Du er direktør i fiskeriselskabet Arctic Raven. Prøv først at forklare os, hvad er det for et projekt? Det er et projekt, som startede i 2015, hvor jeg møder ejerne fra Tasiilaq-området, fra alle bygderne. Det vil sige, at det er dem, som er mine chefer. Og så ansøgte jeg noget makrelkvoter. Det fik vi i 2015. Fangede 3.200 tons og oplærte Østgrønland fra Tasiilaq. Jeg var med i skibet 3 måneder i træk, og det fiskede 2 måneder sammen med mig. Og så købte vi fabrikken som Millingak, og vi købte indmaden. Og så for skabt forsøg for kvote igen, for makrelkvoten fik en lodtrækning gik ikke så godt. Så i stedet for, så satte vi linefiskeri, og nu har vi sat indhandlingsskib ind. Godt, tak skal du have. Visos Rujakitok. Vi hører her om et lokalt forankret projekt, som ejes af fiskerne i Tasiilaq-området. De har købt en fabrik, overholdt deres aftaler, men så en lodtrækning gør, at man ikke kan starte en fabrik op. Er det rimeligt? Altså hvis man betragter Tasiilaq-området, så må man konstatere, at alle de kvoter, som naalakkersuisut igennem de senere år har allokeret til det, der skulle løfte beskæftigelsen i Tasiilaq-distriktet, jo ikke båret frugt. Man har i stedet brugt bostederne og de eksisterende indhentningsanlæg, der er som et argument for at få kvoter, desværre. Og det er ikke udmøntet en lokal produktion til gavn for beskæftigelsen. Så jeg tror, at man må kigge på beskæftigelseseffekten af de kvoter, som der skal komme Østgrønland til gavn. Så jeg tror desværre, at vi må kigge tingene med andre øjne, så vi får en vished om, at der kommer en beskæftigelse ud af de kvoter, som vi allokerer til Østgrønland. Hvorfor skulle naalakkersuisut vælge jeres selskab frem for andre, som vi hører lover noget, men det bliver måske ikke til så meget? Indtil videre har vi overholdt vores aftaler. Ellers bliver fyret mine chefer, fiskerne. Og næste skridt er faktisk linefiskere. Vi fik nu desværre nogle kvoter. Ellers ville jeg have haft en linefiskerskib, som er forankret i Tasiilaq-området, som er opdaget og skal køres af grønlandske fiskere. Og det forsøger vi igen. Vi bliver ved med ansøge, men vi forsøger at skaffe penge til den der lineskib. Fordi vores målsætning er, at vi skal have lineskib i Østgrønland, som skal forankre i Tasiilaq-området, besætning fra Tasiilaq-området, og det skal fiske for deres familier, kan man sige på den måde. Tak skal du have. Jeg får at vide, at vi nu har Bent Abelsen med fra Kulusuk, og han er medlem af bygdebestyrelsen i Kulusuk. Bent Abelsen, jeg håber, du kan høre mig, men kan du kort forklare, hvad det betød for Kulusuk og området sidste år, da der kom et indhandlingsskib til stedet? Det lyder ikke til, at vi har Bent Abelsen med, desværre. Jeg går over til dig. I har jo senest hastet en lokalplan igennem i forbindelse med, at der var et meget, meget stort anlagt projekt af en fiskefabrik i Tasiilaq. Kan du prøve at forklare os, hvorfor bakkede I op om det projekt og ligesom banede vejen for det? Det er jo meget, meget vigtigt, at der kommer arbejdspladser til Tasiilaq, fordi, der er også nævnt her, vi har en meget stor arbejdsløshed, for der er ikke de virksomheder, vi har brug for, som kan opsuge arbejdskraften. Så vi var selvfølgelig rigtig glade, hænderne oppe. Vi fik at vide, at der var givet nogle kvoter til Royal Greenland og Polar Seafood, og det forudsatte så,
at de skulle bygge en fiskeindustri, og det betyder, så må vi leve op til vores forpligtelse og have en arealtildeling klar. Vi havde folk hurtigt ude sidste år i juni, og samtidig med fiskeindustrianlægget, så vil selskaberne også bygge et lejlighedskompleks til 60-80 medarbejdere. Så vi kastede os over det med stor entusiasme og håbede, ja, nu sker der noget. Fordi det ligger os så meget på sinde at bidrage til, at der kommer vækst, altså via nye arbejdspladser. Derfor. Ja, men hvad skete der så? Altså, men vi har gjort vores arbejde, og så sidder vi med glæde og venter. Og vi indkaldte Naalakkersuisut for fiskeri her den 20. juni og bidrog i dialogen med rigtig mange ønsker fra Tasiilaq og omegn, hvordan man gerne vil være en aktiv del af fiskeriet herhjemme. Så vi har forsøgt, og nu venter vi. Hvad der sker, ved jeg ikke. Lige kort her, Vitus Rujakitok. Selskaberne lovede at bygge en fabrik til over 0,5 milliard kroner, men fik stadigvæk ingen kvoter, og når vi taler med folk derude, så er det et stort håb hos dem, at der kommer måske en fiskefabrik, der kommer en stor fiskefabrik i byen. Hvad er det, der stopper projektet? Altså hvis vi kigger på, hvad vi konkret gør i forhold til at klargøre det ledige til fiskeriet, så har selvstyret finansieret kurser for unge mennesker, der skal deltage i makrelfiskeriet tidligere. Og jeg forestiller mig også, at i forhold til torskefiskeri og andre fiskerier, at vi også yder nogle konkrete kursustiltag og opkvalificeringstiltag for at få klargjort de unge til de forskellige aktiviteter, som vi har i sinde om at udvikle. Så jeg er meget enig med fiskeriaktørerne, at man er nødt til at kigge på beskæftigelseseffekten af de kvoter, der skal allokeres til gavn for lokal befolkningen i Østgrønland. Godt. Der skal jeg lige have din kommentar igen, Axel. Fordi hvad er det, der er svært ved, når du får en kvote for 1 år i træk? Altså, er det godt nok i forhold til at bygge arbejdspladser? Det duer ikke rigtigt, fordi man skal helst have flereårige kvoter. Hvis jeg har haft nogle flereårige kvoter, så vil jeg aldrig have haft en ligneskab i år. Fordi så vi har klarlagt det hele, planlagt det, men jeg fik nogle kvoter. Men vi bliver bare ved. Men vi eftersøger det er sådan mere klar fra Naalakkersuisuts side, at man får hele tiden måske 2-3-årige kvoter. Så vi er sikre på, at vi har nogle kvoter, vi kan arbejde efter. Så skal vi snakke med bankerne, så skal vi snakke med forskellige operatører og skabe nogle arbejdspladser. Tak skal du have. Og nu skulle vi gerne have Bent Abelsen med fra Kulusuk. Bent, vil du forklare, hvad det betød for Kulusuk og de omkringliggende bygder, at de fik et indhandlingsskib sidste år? Ja, sidste år der har vi en fiskefabrik, eller skibsfabrik, der kom her til Østgrønland. Men der var ikke meget indhandling, fordi der er ikke mange, der har indhandlingsbevis. Det er derfor, der er ikke så mange, der indhandler sidste år. Jeg kan forstå, hvorfor den tager tilbage uden mange torske i skibet. Men den her år, fra maj måned, der begynder vi fra Fangerforeningen at give oplysninger om, at de skal have indhandlingsbevis, så de kan indhandle til fra august til sidste november. Fordi nu har vi torske, mange rigtige torske her i nær ved Kulusuk. Vi kan bare sejle måske 1 kilometer, så er der rigtig mange torske. Så skibet kan bare komme hertil. Og kan du prøve at fortælle, hvad det betød for livet i bygden og de omkringliggende bygder, at I kunne indhandle sidste år? Ja, da de kan indhandle, ikke så mange fiskere, da de kan indhandle, så blev det meget glad i bygderne. Så fordi man kan indhandle, og økonomien den går meget godt op, så man kan sige,
det bliver rigtig god, der er en god bygd, hvor man kan se, det bliver klage, og man kan se, at alle begynder at fiske, og fordi herfra kan jeg se, når man ikke handler torsk, eller når man ikke sejler med turister, så er det lidt kedeligt i bygderne. Så derfor kan jeg se, sådan en ting, der kan ske dårlige ting i bygderne. Men da torsken ikke kom sidste år, der begynder det allerede friske mennesker i bygderne, også i byen måske. Tak. Den vil jeg godt lige tage over til dig, Anders Stenbakken. Nu hører vi her, der er også stor potentiale inden for fiskeriet. Kan de to ting fungere side om side, eller kommer I til at konkurrere om de samme ressourcestærke personer? Nej, altså ikke. De kan for det første sagtens fungere side om side. Det er der intet problem i. Og at man kombinerer sine indtægter som fisker fanger med turisme, det har vi jo set i overvis i alle regioner i Grønland. Så det er der intet problem i. Jeg kan ikke lige se, hvor det skulle ligge henne. Laura Dønner, mener du, at der bliver gjort nok for fiskeriet i Østgrønland? Altså, det er åbenbart ved at tage fart derover. Er man opmærksom nok på det? Jeg synes, at først og fremmest vil jeg gerne sige, at det var meget trist på det tidspunkt, da fabrikken i Kumø blev lukket. Der kunne man allerede sige, at påvirkning af de ting, som altså, de påvirker negativt. Arbejdsløsheden stiger, og folk flytter der også fra til byen. Selve arbejdsløsheden i byen vokser selvfølgelig. Det påvirker også noget med, at det sociale liv bliver tungere for dem. Når man siger på fremad, og man skal udvikle sig med fiskeri, fordi at vi ved godt, at der er mange fiskearter omkring i østkysten. Så der er ellers en god mulighed, at man kan udvikle en god, hvad skal man sige, god potentiale omkring fiskeri i Tasiilaq. Axel Kortsen Blytmann, I har ansøgt om at sejle til Østgrønland med et indhandlingsskib. Hvorfor har I det? Fordi fabrikken ikke færdig nu, som melding er. Vi har udstyret klar, vi har købt fabrikken, og så mangler vi lige kapital for, at den kan køre, og den kører ikke i øjeblikket. Udstyret er klar. Og så for at da vores medlemmer bad om, at vi skal finde mulighed for indhandlingsskib, så gør vi det. Og hvad er fordelen ved at bruge det her indhandlingsskib i stedet for at åbne en fabrik? Altså vi har hørt Arctic Prime Fisheries, der ejer fabrikken i Kumø, de har jo lovet, at de vil arbejde på at åbne fabrikken her til efteråret. Er man så bare ikke to, der kommer til at slås om det samme? Jeg tror, det er fisk nok på området. Jeg tror, det kan konkurrere på forskellige arter, fordi når fabrikken kan køre i sammenligninger, det er beregnet til 12 mennesker i bygden. Og det kommer til at på forskellige holdskift, ikke? Så omkring 24 mennesker, jeg begynder at køre. Vitus, vi hørte her, at det betyder rigtig, rigtig meget for området derude. At sidste år, der kom der et indhandlingsskib. Der var en indhandlingsmulighed for de lokale. Er der nyt om Arctic Ravens ansøgning om at sejle afsted? Altså nu har de jo fået tilladelse til at indsætte indhandlingsskib derovre. Det er det første skridt, men det andet skridt er at sikre en vedvarende produktion i Østgrønland. Og der gælder det at holde rederierne på deres løfter. Det er ikke nok, det er heller ikke tilfredsstillende for regeringen, at man bruger lokalsamfundene som et argument for at få tildelt kvoter, og så ikke lever op til deres løfter. Så der er noget, der går galt i processen, og vi ser effekterne ved, at arbejdsløsheden den stiger i Tasiilaq-distriktet, til trods for, at vi har oplevet en positiv udvikling i resten af landet. Så der er noget, der halter
i Tasiilaq-distriktet. Men helt konkret, Vitus Rojakitok, man har jo forsøgt det her andre steder også, hvor man skal have beskæftigelse på land til gengæld for det store fiskeri uden skæres. Kan du pege på en konkret ting her til sidst, som du vil arbejde for at kunne holde rederierne op på deres løfter, sådan at det bliver til noget, så der kommer arbejdspladser på land også? Altså, vi kan jo bare nævne makrelkvoterne, altså torskekvoterne, som det mest sandsynlige, når vi snakker om fiskeri. Altså hellefiskeriet, som Tasiilaq-distriktet jo også besidder. Men når vi så kigger på Ittoqqortoormiit, så er deres potentiale anderledes, hvor vi så har muskelsokser og rensdyr i slagteri, som der også skal udnyttes i større omfang end i dag. Så der er nogle potentiale, som vi skal have aktiveret. Og det er også en af grundene til, at vi også støtter Sermersooq Business Council til at afvikle et erhvervsseminar i Østgrønland. Tak skal du have, Vitus Rojakitok. ASI Kemnisnap, du får det sidste ord her i aften. Der er store sociale problemer, men vi hører også, at der er masser af potentiale i Østgrønland. Hvad er vigtigst for dig nu at gøre? Altså at lave en sammenhængende plan for, at vi kan løfte familiernes levevilkår og forældrenes evne til at passe på deres børn. Og det er et fælles anliggende. Og sideløbende med det, så skal vi sikre, at vores unge mennesker kommer videre fra Biarritz Safik og tager uddannelser. Og der har jeg bare et kæmpe stort ønske til Naalakkersuisut og Inatsisartut. Se nu at etablere en uddannelsesinstitution i Tasiilaq by. Det skylder vi vores unge mennesker, fordi vi ved, hvad det betyder, når man kan se med sine egne øjne, at livet går videre på en helt anden og mere selvstændig måde, når du har nøglen til fremtiden, nemlig uddannelse. Tak skal du have. Vi slutter af med det ønske. Tak til dig, Vitus Rojakitok, ASI Kemnisnap, Laura Danayik, Anders Stenbakken og Axel Kortsen Blytmann. Og det var det, vi nåede for denne gang. Rolapa er tilbage den 6. oktober på gensyn.